Så kører vi. Yes. Vi er i gang med den nye verdensimpuls, og den forener sig i en gruppe i den almengældende tankeklima, som gør sig gældende her i vores urklode, i den øverste stjerne. Og så kommer der en tese, en påstand fra mig. Den nye verdensimpuls, især manifesteret i 1921, som det tredje testamente åndsvidenskab. Og det er, at gruppen nu deles i den nye verdensimpuls i to grupper. Husk nu, at den nye verdensimpuls virker med stadig stigende hastighed. Stadig stigende hastighed, det er direkte et citat fra Livets Bodeliv. Så den første gruppe, det er vendt i forhold til den gamle verdensimpuls. På den måde, at den gamle verdensimpuls er det almengældende tankeklima, trosreligion eller ateisme, materialisme. Forstår nutiden mættet af fortiden og fortiden trosreligion, den store grå helvede. Gruppe 1 er overvejende under indflydelse af intelligensenergien. Det er indstrømningen af en ny verdensimpuls cirka her, ved det her århundredeskiftet. Det er klassisk naturvidenskab, og der har jeg sat i parentes ingeniører, og begrebet kosmologi er inde i den gruppe. Og gruppe 2 i den nye verdensimpuls, og det er jo ikke fra det tredje testamente, det er min tese, det er, at er vendt i forhold til den nye verdensimpuls på en måde, hvor man forstår nutiden sulten efter fremtiden, og fremtiden det er Helligånd som tankeklima. Og man er overvejende under indflydelse af intuitionsgrundenergien, og det er jo den, der kom i 73 indstrømningen. Og allerede her ved den tese, der har vi en påstand om, at intelligensgrundenergien i den nye verdensimpuls var meget afgørende for dem, der modtog analyserne i løbet af det 20. århundrede. Derimod her, det er jo faktisk ungdommen og de kommende generationer, også der under indflydelse af den energi. Det hele hænger jo sammen med verdens grund til tilblivelse, altså den kosmiske bevidsthed, der kommer med de grundenergierne sammensætning. Gruppe 2 er jordmennesker i nutid, hvor en nødvendighed eller sult efter åndsvidenskaben eller helligånden som tankeklima er tiltagende til stede. Forstår nutiden i lyset af fremtiden. Og gruppe 2 er uafhængig af det almengældende tankeklima, det store grå felt. Så det vil sige, det med udelukkende at være i den lokale tid, vi kan kalde det for jorden er flad, der er der en anden tilgang til en forståelse af virkeligheden. Altså jeg står virkelig og kommer med påstande, og jeg står også virkelig og skærer lidt ud skarpt for at, altså, hvad skal vi sige, for at forstå i point. Ja, i tydelighed. Symbolet her, jordens kosmiske stråleglans. Jordkloden og dens bevidsthed, det er jo faktisk set helt op på makrokosmos aflæst. Den hvide korsformige del, det er Kristus epokens begyndelse. Helligånd som tankeklima, tiltagen, nødvendigheden for åndsskaben vil kun tiltage. Og der har vi jo et helt andet tidsperspektiv, nemlig at det er den lyse indstrømningsbegyndelse, altså af den nye verdensimpuls. Hvor den står vi stadigvæk i, selvom vi ligger 5.000 år siden, bare nu med fremdrift af den nye verdensimpuls til en større forståelse af virkeligheden og sandheden. Men det er over for lavintellektualitetens epoke, og det er det almengældende tankeklima, det er det, jeg kalder for lokal tid. Så hvordan læser man værket, ikke? I hvilket ståsted har man? Ikke?
Den lyse udstråling af det guddommelige skabeprincip, det er lige med den gamle og den nye verdensimpuls. Den grå halvbue, den gamle verdensimpuls, lokal jordisk tankeklima, fysisk virkelighed, verdenssituationen. Og, men det er ikke den kosmiske sandhed, det er ikke virkeligheden, den kosmiske virkelighed. Den ligger jo faktisk her. Og i fuldkommengørelsen. Men manifestationen er det tredje testamente, først som A-viden. Det tågede felt, det er jordmenneskets sansekapacitet. Vi har det her, så er det lige forstørret op. Det er vores bevidsthedsfelt. Det er gældende for alle jordmennesker, uanset anlæg for modtagelighed for verdensimpulser. Altså, vi er jo alle sammen komiske bevidste. Vi er alle sammen, men i kosmisk bevidsthed. Og det kulminerer, altså det her, det er dyreriget, og det er her, vi er. Altså, mørket har kulmineret, og vi kulminerer jo lige her i det lave intellektuelle. Så det er vores sansekapacitet, der bliver beskrevet som som tåge. Men den kosmiske sandhed og virkelighed, det er en aura eller strålekalorie omkring den fysiske klode. Den inderste del af jordens kosmiske stråleglans. Kristusepokens begyndelse, og det er jo samtidig også fremtiden. Altså 5.000 års spand, vi skal ligesom være i at læse det tredje testamente ind i. For nu lige at lave en anden sidespring. Jeg ved ikke, om jeg har læst det, men hvad har jeg hørt, jeg ved, det er rigtigt, at jordkloden, altså jordklodens væsen, jordens selv, jordklodvæsen, fik et kosmisk glæd ved Kristus korsfættelse, der hvor han tilgiver på korset. Og ophæver dyreriget for jordens mikroorganismer, som er os. Den store grå sole i jordklodens kosmiske stråleglans, det er lavintellektualitetens epoke. Primitiviteten, det er Moses-epoken og det, der kommer før, og højintellektualiteten, det er det rigtige menneskerige her på vores jord. På vores klode nu, for første gang. Så det er Livsbogen 3, stykke 926, et og samme tekststykke, læst i nutiden, ud fra enten forståelse af fortiden, nettet af den gamle verdensimpuls som dogmer, eller forståelse af fremtiden, sulten efter den nye verdensimpuls. Nutiden, det er lavintellektualitetens epoke, det hvide kors, højpsykisk kristusepokens begyndelse, og højintellektualitetens epoke, kristusepokens fuldendelse. Jeg tror lige, jeg kan brøve det her. Men Kristusepokens fuldendelse er det rigtige menneskerige. Kristusepokens begyndelse, den er jo ikke... Altså, Kristus sagde jo også, mit rige er ikke af denne verden. Men han begyndte jo på det. Det er jo bare ikke etableret endnu. Vi har kun det her lyse indstrømning, som alviden, altså Kristus missions fuldkommengørelse, fuldkommengørelse heroppe i snippen. Det der nu er blevet, hvad skal vi sige, blevet fremdrift indvirket af den gamle lyse verdensimpuls, som den almengældende tankeklima. Det er jo slet ikke det højpsykiske nu, som Kristus kom med. Han kunne ikke give det til os, jordmennesker. Vi kan jo knap nok tage imod værket nu, det tredje testamente. Så her, lavintellektualitetens kulmination, det er jordmenneskehedens tågede sansekapacitet, bliver det her felt kaldt for. Og her har vi det rigtige menneskerige, tilværelsesplanen 3. Så vi har en tåget sansekapacitet. Og så skal vi i gang med at se på et eksempel på nutiden vendt mod fortiden. Altså der, hvor man forstår virkeligheden udelukkende gennem den lavintellektuelle epoke. Altså jorden er flad i lokal tid, hvor man forholder sig til det almengældende tankeklima, enten som trosreligion eller og
som materialist, human materialist eller ren ateist. Og det gør vi ved at se på skam over Martinus og titlen på værket, tredje testamente på NI. Og herunder Lovenses sansekapacitet. Som introduktion så kan vi jo bare sige, at når man lever i den lokale virkelighed, der ikke er Kristusepokens begyndelse, ej heller fuldendelse, så bliver det pinligt med trosreligion. Så lægger man jo afstand fra trosreligion, fordi det er jo kun det felt, bevidsthedsfelt, man ligesom er i sin oplevelse af, virkelighed af. Og samtidig så er man jo også især, at det er rigtig rart med naturvidenskab. Uha, den er jo meget, meget vigtig. Altså, det er den. Det står der også, at det er ligesom forårs, det er, hvad skal vi sige, saltvandshavduften. Søluften, tak. Ikke også. Men det er jo slet ikke naturvidenskaben, der skal berette i og retfærdiggøre ved brug af åndsvidenskaben. Overhovedet ikke. Altså, og jeg kommer ind på det senere. Så vi skal faktisk lige se på torsdagsmødet, og det er jo referat. Der må vi huske på forskellen mellem torsdagsmøder. En referat, det er et jordmenneske, der har refereret på en skrivemaskine, hvorimod rådsreferater, det er båndoptagelser, hvor man direkte har jo Martinus' egen stemme. Så Martinus siger, da sagen er beskyttet, vil den bestå. Sagen vil således komme til at tage vare på rigtigheden i det fremtidige arbejde. Og så er det lige, at jeg lukker døren. Nej, det gør jeg ikke. Nå, det kom helt fra. Okay. Så spørger jeg, sagen er beskyttet af forsynet. Hvordan? Ved at være beskyttet af forsynet, vil sagen komme til at tage vare på rigtigheden. Men hvad er rigtigheden for sagen? Vil det være noget? Eller rigtigheden af værket med titlen Det tredje testamente? Og det er den situation, jeg synes, at vi er står i. Det er virkelig smukt, hvis rigtigheden kan være begge dele samtidig ved ubetinget at slå fast på titlen Det tredje testamente i en autoriseret udgave af Martinus. Så Martinus fortsætter, selvom enkelte dårlige efterligninger af Martinus' værker måske vil fremkomme, fortsat Martinus, vil de hurtigt forsvinde. Det er jo dejligt hurtigt, altså 40 år i løbet af 3.000 år, vil du være. Ja. Martinus fortsatte med at udtrykke, at det haster nu. Verden er inde i en mægtig udviklingsfart, og mennesker er ved at være modne til de analyser, til det analyserne giver. Kosmologien, husk, det er rekommendt, har Martinus sagt, kosmisk videnskab eller åndsvidenskab, er den højeste videnskab, der eksisterer, men den skal eksistere gennem den størst mulige frihed, der kan blive vanskeligheder i begyndelsen. Alt det, der er det onde i dag, bør ikke få indpas i vores arbejde. Og så er det, jeg tænker igen, alt det, der er det onde, bør ikke få indpas i vores arbejde. Hvad er vores arbejde i sag, og hvad er det onde? Alt det, der er det onde i dag, bør ikke få indpas i vores arbejde. Hvad er vores arbejde som åndsforskere, hvor det virker i sagen? Og svaret er helt umiddelbart, det er moral være noget ud fra værket, det tredje testamente, det vi hørte om i dag. Men spørgsmålet er igen, kan jeg upartisk og ubetændigt være venlig og samtidig under alle omstændigheder over for alle mennesker ubetændigt stå fast på titlen det tredje testamente i en autoriseret udgave af Martinus? Meget, meget smukt, hvis det kan lade sig gøre. Og hvad er det onde? Det største onde af individet er hissig og uvælgelig og fjendtlig, og det er ingen moral. Det er det ikke. At sagen individuelt og i fællesskab ikke tager vare på rigtigheden, ingen moral, kendskab, samt intet autoriseret det tredje testamente for rådet MI og Klint. Jeg synes jo, at det her er meget mere alvorligt.
Nå, jeg kan se, jeg har lige... jeg synes, det her det er mere alvorligt nummer to. Ikke i ens eget liv, men når vi går ind og skal håndtere værket. Men eller også er det begge to lige alvorligt. Det kommer an på, hvilke briller vi skal have på. Anyway, nu går vi faktisk ind og ser på det, hvor jeg aflæser, at kulturen på Martinus Instituttet og rådet er vendt mod fortiden, i stedet for, altså er mættet af fortiden, mættet af trosreligionen, og samtidig også er styret af den ateismen, af den materielle humane ateisme, kan man så sige. Og jeg tager udgangspunkt, eller udelukkende, forholder mig til Dagbladet Information marts 2019, og det er en artikel baseret på interview blandt andet fra MI. Det var en journalist, der opsøgte blandt andet MI for at spørge om, hvem er I? Hvad laver I? Og det er fint, altså det er tydeligt, at det fremgår her. Deres svar på journalistens spørgsmål. Så det jeg gør først, det er, at jeg tæller op, hvor mange gange står der Martinus, og hvor mange gange står der tredje testament. Fordi, igen, en hovedlinje i det foredrag her, det er, og der er det jo, at det ikke kun er Martinus Instituttet og rådet, der uha-uha fjendebilleder. Det er dybest set hele en afklaring, en bevidstgørelse af, hvad har vi at gøre med? Har vi at gøre med et værk, der ligesom skal ses meget isoleret ud fra den lavintellektuelle epoke, jeg er i, eller skal det ses ud fra det tredje testamente, værket, hvad det er og hvad det indgår i? Så værkets titel bliver nævnt en gang, og det er faktisk fra journalisten selv. Ellers så er vi allerede op i løbet af artiklen på 12, Martinus ord. Og så er der en frivillig medarbejder, og ansat, han siger hele tiden, at jeg har studeret Martinus, jeg har læst hele Martinus' værk. Og jeg siger bare, undskyld, hvad er titlen på hele det værk, du har læst? Hvad er det, vi læser? Er det Martinus eller det tredje testamente? Og der kan alle og enhver gribe i sin egen barm, fordi det handler ikke om dem og os. Det handler om sagen og vores forståelse af, hvad vi har at gøre med. Og nu går jeg så lidt ind i indholdet af artiklen. Kan sjældent kun fortælle, og at man ikke er interesseret, det er kun til Martinus interesseret, men se, at det er kun Martinus og Martinus og Martinus. Og man er bange for at blive dømt som skøre sektmedlemmer, det trosreligiøse, ikke? Og man distancerer sig fra ordet religion. Forstår nutiden vendt mod fortiden, og dermed kulturen på MI vendt mod fortiden som dogmer. Det er jo vigtigt, at rådet og MI ved, hvad de har at gøre med, når de sidder med ophavsretten over værket. Altså det, jeg går lidt ind nu og analyserer på holdningen omkring værket på MI-rådet og undervisningen i det hele taget. Det må det jo være, altså. Så det unævnlige, nej, utænkelige og uudsigelige i det tredje testamente er ikke eksisterende, fortrængt og fornægtet. Men, siger Martinus i en tale, man skal ikke tro, at kristendommen er død, fordi dommerne ikke bliver betragtet som noget. Så det er den måde, forståelsen af det tredje testamente verden, det er, at man egentlig dybest set, kristendommen er død, og Gud er død. Så er der en mangeårig medarbejder og forhåndværende rådsmedlem, der udtaler sig om her, at Martinus ville undgå en aura omkring hans åndsvidenskab. Og der er det bare, at læser af aura bliver brugt nedladende, og der har vi intelligens frem for intuition. Og nej, Martinus havde intet oprør eller opgør med sin barnetro eller bøn. Og så er det, det er så der, hvor han siger, nej, det er ikke nogen menighed eller forening, men jeg har bare et lille spørgsmålstegn, fordi der er ligesom noget, hvorpå man kører frem med på instituttet, og der er i den grad en foreningsdannelse, skal vi sige det sådan. Så hvad står der i det tredje testamente om samarbejde og aura omkring åndsvidenskaben? Så nu går vi lidt ud i et større sidespor
inden for artiklen, fordi vi skal have fat i, hvad siger Martinus om, om åndsvidenskaben, og så det her udefinerbare om aura. Jamen, aura er en strålegloria omkring den fysiske klode, den hvide korsformede del. Kulturens skabelse. 11. kapitel, og det er én hovedsætning, og alle ved, Martinus skrev meget, meget sjældent i hovedsætninger, uden et komma, uden bisætning. Bum. Det er det, der skete, og det er det, vi har at gøre med. Altså Kristus-epokens, eller Kristus-visionens begyndelse. Tanker på 25-årsdagen for mit åndsarbejdes fødsel, der er vi tilbage i 46. Også i tilknytning til det med at ville smide hinanden ud. Ingen kan blive meldt ind, ingen kan blive smidt ud, fordi hvorfor? Da tilknytningen til mit åndsarbejde udelukkende er en sjælelig tilknytning, bliver det til det frieste samfund i verden. Når væsenerne således knytter sig til mit åndsarbejde, er det udelukkende kun i kraft af dette, at de her har fundet en sjælelig genkendelse af deres eget højeste selv i mine manifestationer eller analyser. Jeg og mine udviklede læsere er således knyttet sammen udelukkende i kraft af livet selv. Samhørigheden er altså noget, som er natur, en mentalt organisk og ikke en kunstigt opsat juridisk overenskomst, der kan brydes eller misligeholdes. Og vi fortsætter. Som følge heraf vil de interesserede omkring mit åndsarbejde altid til sammen danne en sag, der urokkeligt fundamentalt hviler i sig selv, fordi den er selve åndsfrihedens struktur. Og er således nøglen til opfyldelsen af alle begyndende højintellektuelle forskere og læsere og strøm, den store indvielse, det frigjorte menneske eller mennesket i Guds billede. Vi danner således de første synlige konturer af det verdenssamfund, i hvilket fredens rige vil blive en kendsgerning. I kraft af vores zonestilling til alt og alle er vi freden. Så man kan sige, at jeg læste 3. testamente med begyndende intuition i sin vorden. En sjælelig genkendelse, det er ikke en realistisk selvoplevelse, det vil være kosmisk bevidsthed. Men det er en sjælelig genkendelse af at være bevidst i sin længsel efter sit eget højeste selv. Og nødvendigheden for åndsvidenskaben ved 3. testamente vil kun tiltage. Og sjælelig genkendelse er at være bevidst i sin længsel efter sit eget højeste selv og opleve genkendelsen i det 3. testamente som alene. Fordi vi jo ikke kosmiske bevidste, men vi behøver jo det 3. testamente. Skriver han godt nok efter sit eget højeste selv? Ja. Nå, for jeg synes jo, det skulle være efter altså møde med guddom. Ja, men ja. Er det guddomsjaret? Ja, jamen, det er det samme. Det er godt, men når man tænker på sit eget højeste selv, så er det jo sådan noget indisk meditation, man kommer til at tænke lidt på. Ja, det er fint. Det er fint. Men ved du hvad, sådan nogle ting kunne vi netop gå i dialog om. Herligt. Godt. Herligt. Ja. Han skulle i symbolbøgerne jeget eller sit højeste selv. Ja. Jamen, nemlig guddomsjaget. Det er lige det, jeg vil sige, guddomsjaget. Ja. Men nu får vi faktisk, men også et lille smule svar på noget af det. Ej, det er det ikke. Men jordklodernes bevidsthed. Aura eller stråleglorie omkring den fysiske klode. Det er en hvide korsformel del, og det er, står der til symbolet. Det menneskelige er det færdige eller fuldkomne sider af jordmennesket. Altså, så taler vi jo faktisk om senviden, næstekærligheden som senviden. Og der er det, at jeg kombinerer det, og det er med en tese, ikke? Jeg kombinerer det med en udtalelse ifølge Per Brugs Jensen fra hans bog, har Martinus sagt her følgende. Små 3.000 år vil jeg tro, og det er jo det, hvor vi bliver fuldkomne mennesker i det rigtige menneskerige. For menneskene er for flertallets vedkommende betydeligt længere fremme, end man skulle tro efter deres standardopførsel i hverdagen. Kyha! Der
De er som isbjerge, der kun stikker en lille del af deres sande masse op over vandet, mens det meste er skjult under vandet. Så den lille masse, det er jo her, når vi inkarnerer, men det meste, det er jo skjult i stråle, i stråleform i blodet her. Som færdige talentkærmere. Alt dette er som en bundlagt formue af moralsk natur, en formue, der venter på at komme til udbetaling. Og i det øjeblik, det sker, vil alting ændre sig fuldstændigt til det bedre. Er det din tese? Nej, det er det. Ifølge, altså det er jo citat, Per Brugs har i Sol og Måne fra Martinus. Men det går jo igennem et led. Ja, ja. Ikke? Altså, men... Jordkloden og dens bevidsthed, det er de færdige eller fuldkomne sider af jordmennesket. Så tesen er, at bunden af isbjerget hos de ufærdige jordmennesker hviler i den åndelige, hvide, korsformige del af jordkloden og dens bevidsthed. Den hvide, korsformige del indtraf første gang fysisk ved den gamle verdensimpuls, Kristus impulsen begyndelse, begivenheden på Golgatas kors. Der indtraf den fysisk, men den var jo ikke, altså... Det er jo ikke en mirakeltryllestav, fordi det var jo en verdensimpuls, hvor vi så begynder bare i B-viden at have Kristus som modellen til at vende den anden kind til. Anden gang indtræffer fysisk ved værket det tredje testamente. Og så er Martinus tænkt udgivet i hårdt hvidt bind med smudsomslag og tredje salme i. Så sjælelig genkendelse i det tredje testamente er ens højeste selv. Det er så anden gang, Kristus bevidstheden indtræffer på det fysiske plan. Men her det i mente, at Martinus talt udtrykket på hårdt og bedt med smudsomslag og tredje stedet i. Her det i mente, at det er det blevet manifesteret? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er det ikke. Så når væsenerne således knytter sig til mit åndsarbejde, er det udelukkende kun i kraft af dette, at de her har fundet en sjælelig genkendelse af deres eget højeste selv i mine manifestationer eller analyser. Så det vil sige, jo, vi organisk det treenige princip, vi har guddomsjæret i os, men vores, vi er jo med A-viden, vi skal jo først igennem det tredje testamente for at tilegne os, tilnærme os. Selvfølgelig også igennem livets direkte tale, også igennem vores inkarnationer og væremål og alt det her, men det er også teoretiske analyser, og det er så igennem mine manifestationer og analyser. En dag, når man mindst aner det, vil man i et forformålet gunstigt øjeblik komme til at opleve at se en i overjordisk ild strålende levende Kristus komme sig i møde og fuldstændig tage ens eget, både fysiske og sjælelige legeme i besiddelse. Det er jo det, der ligger båndlagt af formue i den åndelige del af jordkloden, korsformen. Men det mest guddommelige ved denne oplevelse er, at det fremmede funklende Kristusvæsen ikke er noget fremmed væsen, men derimod ens eget absolut højeste åndelige selv. Dette højeste selv har man igennem jordlivene trænet op til at efterleve verdensgenløsningens Kristusidealer så fuldkomment, at dette selv nu er blevet en fuldkommen, materialiseret, funklende og lysende Kristusform eller Kristusskikkelse på det åndelige plan. Og det er jo så den store fødsel. Og der har jeg illustreret med dåbens engel af Thorvaldsen. Så Martinus i et rådsreferat. På det åndelige plan behøver man kun at tænke det. En kunstner, der er ved at lave en billedstøtte, han besætter jo denne granit med sin tanke, når han arbejder med det. Når jeg skriver mine analyser, så besætter jeg jo det tredje testamente og livets bog, og så kommer virkningerne af denne besættelse. Besættelse overskyldning af den kosmiske bevidsthed i den fysiske manifestation, det tredje testamente. Men har vi den fysiske manifestation endnu?
implicitet. Fordi det er jo ikke trosreligion. Det tredje testamente har jo ikke noget med trosreligion. Det er jo vejen hen til vores egen selvoplevelse. Direkte sansning, direkte sansning. Syn af guddom selv. Vi skal tilbage til artiklen i Information. Og så står der, N.I. siger, det er helt oplagt, at mange går stille med dørene om deres interesse for 21. Det er Martinus. Det er jo ikke det tredje. Det er hendes indtryk, at størstedelen af de interesserede kun nødigt taler om det. Måske lige passe på, at måske skal jeg tale lidt igennem den her. Hvorfor kun nødigt taler? Det drejer sig jo om ikke missionelle. For hvad er det? I sætningen er størstedelen af de interesserede kun nødigt taler om det. Altså det er jo ikke at stå ud og melde det, man... Nej, men hvem er det, der er blevet interviewet? Er det en fra rådet? Det er en fra Martinus Instituttet og virkelig, virkelig ansatte medarbejdere og alt muligt. Har du navn? Jeg vil ikke sige, vi tager ikke navn. Vi giver ikke navn. Ja, okay. Fordi det er vigtigt med holdning. Det er jo holdningen. Det er jo dybest set hele den der gennemsyrede holdning, der findes. Ikke? Og så sætter den i artiklen fortsætter, men det er undervisning. Stigmatiseringen er der. Det kommer vi ikke udenom. Folk er nødt til at tænke på deres karriere. Nej. Står det i avisen? Ja, det er jo journalisten, der, det er jo journalisten, der kommer hen og siger til Martinus Instituttet, hvem er I? Hvad står I for? Jamen, vi er ikke. Og det er en artikel fra 2019? 2019. Og så er du der, stigmatiseringen er, det kommer vi ikke udenom, folk er nødt til at tænke på deres karriere. Og så ved jeg ikke, altså, jeg blev altså bare lige nødt til at slå stigmatiseringen op, hvad betyder det? Hvad betyder stigmatisering? Altså, der er noget, jeg ikke engang helt ved, hvad det betyder, men noget af det kan man jo godt se, ikke? Altså, det er jo stigmatisering at stå og sige Martinus. Det er ikke godt klar, når man er på Martinus Institut, som underviser og turnerer det foredragshold. Åh, ja. Nej. Det er jo den kultur, vi har at gøre med. Så hvis holdningen hos læserne af Martinus var den modsatte af betydningen af stigmatisering, ville der ingen stigmatisering af læserne eller personen finde sted. Og her har jeg lavet guldstjernen og konsekvensen af stigmatiseringen. Det er der. Nej. Ja, det er der. Fordi det synes jeg er den mest alvorlige konsekvens af stigmatisering og ikke ens karriere. Nå da. Og stigmatisering, fordi det unævnlige Martinus er lige med det trosreligiøse, det Martinus stigmatiserer. Vi vil lægge mærke til guldstjernen. Det er symbolet for værket. Og så derfor også det utænkelige. Det tredje testamente stigmatiserer meget mere i Martinus. Så titlen Det tredje testamente er ikke eksisterende, er usigelig, fortrængt og er rådet end i fornægtet. Og det har vi jo. Det har vi jo altså i byrådet direkte fornægtet. Altså i forhold til, at det er et helt værk. Og der indgår Det tredje testamente jo ligesom som et signal, at det er et helt værk. Nå. Vi er oppe på 22 Martinus, 23 Martinus, så er der mand i Islands sletter, der spørger aktivt til det tredje testament. Vi er oppe på 2. Tada! Og titlen på hele verden bliver nævnt. Og det er bare, det bliver diskuteret meget, og jeg siger bare næppe. Altså, det tror jeg ikke på, at man diskuterer titlen, det tredje testamente. Og så står der her, at du holder en lille pause, og i forhold til navnet, altså titlen, der sagde Jørgen 24, Martinus jo selv, at i fremtiden vil samfundet blive mindre religionsforskrækket. Der kan I se i fremtiden, men holdningen er vendt mod trosreligiøse og materialisme bagudrettet. Så rigtigheden på NMI, den ligger på 24.2. Altså skam over Martinus og værkets titel. Det usigelige, utænkelige. Det tredje testamente. Så
vi skal se her, lidt opsummerende med verdensimpulser og bevidsthedskategorier og jordmennesket, som er vejledt af den gamle verdensimpuls, det hernede tro, følelse, flot bevidsthed, lojal mod ledere og medlemmer i en sammenslutning. Og den prik, kan man jo også være en del af, selvom man også er modtagelig for verden. Det tredje testamente. Så tesen igen, gruppen deles PT, altså lige nu her, i den nye verdensimpuls i to mindre grupper. Den første er vendt mod den gamle verdensimpuls, forstår nutiden i lyset af fortiden med intelligensgrundenergien, forstår det tredje testamente i lyset af fortiden. Og fokuset er at være mættet af fortiden, den gamle verden, impulsen tros dogme. Altså mættet, fokus ligger på, at Gud, vi skal da ikke have Gud ind i, kan vi ikke skrive Gud ud af værket for eksempel. Men Gud er jo forstået som det Guds begreb, som den gamle verdensimpuls, man har håndteret den gamle en verden som, nemlig en som Gud, som en julemand op i himlen. Ikke? Så to, det er, at gruppe to forstår nutiden i lyset af fremtiden, og det er mere lignende på en intuitionsgrundenergien. Og jeg kommer med lidt flere eksempler. Det går være, jeg nørder lidt i min egen selvforkælelse her i den tese, men det er også vigtigt at ligesom at prøve at finde ud af, hvilken samtid står jeg i, og hvordan læser jeg værket ind i hvordan forholder jeg mig til værket, hvordan skal værket forstås ud fra min egen lavpsykiske forståelse af virkeligheden, eller skal det være fra den højpsykiske? Og det skal selvfølgelig være fra den højpsykiske, og det er jo Kristus missionsbekommengørelse af Kristus epokens begyndelse med korset på Golgata. Så et, vend mod den gamle verdensimpuls, forstår nutiden i lyset af fortiden, forstår det unævnelige Martinus og det utænkelige tredje testamente i lyset af fortiden. Det er bare pinligt, det her jo. Så fortiden, det er den gamle verdensimpuls, tros, religion, dogmer, plus forstår sig selv i nutiden i forhold til den materialistiske nutid, den klassiske naturvidenskab. Vi har intelligensgrundenergi, og den materialistiske nutid, det er jo naturvidenskaben. Og det resulterer i, at det religiøse princip er barnetro. Altså det er, man vil distancere sig til aura, man vil distancere sig til det fromme og det frelste, for at sige det på den måde. I forhold til den moderne materialistiske nutid, moderne materialistisk naturvidenskab, så stigmatiserer guldstjernen det højeste selv guddom, og det trosreligiøse bliver lige med det hellige eller frelste, og derfor modstand mod begrebet åndsvidenskab til fordel for kosmologi. Og det kommer jeg tilbage til senere hen i nogle afsnit. Fordi ånd, der ligger jo rigtig meget hellighed og frelsthed og fromhed i det gamle ord ånd. Så det har man ikke, altså man synes det var pinligt, ligesom man synes det er stigmatiserende at sige Martinus og slet ikke det tredje testamente, så har man også synes, at åndsvidenskab var for helligt. Og så har man opfundet kosmologi. Så, men kosmologien er vendt mod fortiden, det religiøse princip af barnetro. Men i virkeligheden, ikke, er rigtigheden, Martinus 73, man skal ikke tro, at kristendommen er død, fordi dogmerne ikke bliver betragtet som noget. Den nye verdensepoke er for længst begyndt og bliver stimuleret igennem et system fra Mælkevejens centrum, der går impulser. Den gamle lyse og den nye lyse verdensimpuls. Så kosmologien råder det mere undervisning fra Emil og Klink for spørgsmål i tiden og tredje testamente ved hjælp af fortiden. Et bevidsthedsfelt af læsere, størstedelen af de interesserede omkring kosmologien, bliver derfor vendt mod fortiden, hvis man ikke allerede er det på forhånd. Altså, hvis man kommer lidt mere også som ubeskrevet blad, så bliver man rullet ind i instituttets kultur, hvor det stigmatiserer at sige Martinus.
og hvor titlen på værket, det tredje testamente, jo faktisk ikke eksisterer. Og så er det, at jeg undrer mig, fordi hvordan kan rådet og så videre, som modtager undervisning derfra, altså læser og kursusdeltager på klint, og det er jo venlige mennesker. Jeg, altså det er selvfølgelig, altså det er jo ikke det, det er den kultur og forståelse, som hersker i, hvordan skal vi modtage verden, kan være medvirkende i den nye verdensimpuls, når man er vendt mod fortiden i forståelsen af det utænkelige, uudsigelige, det tredje testamente, som i den grad er standardværket for den nye verdensimpuls. Nu lige, der blev en pause, så kan folk lige sige. Så intuitionen, og det er så den nye verdensimpuls, hvor vi har en langt større perspektiv, og vi forholder os til fremtiden som talsmanden den hellige ånd. Sulten efter den nye verdensimpuls, frem for at være mættet af den gamle trosreligiøse, eller hvad I ja. Så forstår nutiden i lyset af fremtiden. I et forhold til den moderne nutid, det holistiske har jeg kaldt det, og det moderne naturvidenskab. Det moderne naturvidenskab, før var det jo den klassiske naturvidenskab. Det jeg kalder for den moderne naturvidenskab, det er jo faktisk, at mere og mere begynder den moderne naturvidenskab, som jeg har forstået lidt smule af, at gå ind på bevidsthed. At det er meget mere med bevidsthed og energi, end det er den her newtonske, klassiske naturvidenskab. Så allerede der er at det at forholde sig til ikke-bevidsthed og ikke til energi via naturvidenskaben, allerede forældet nu, det går så hurtigt med den nye verdensimpuls. Så det tredje testamente, det er standardværket for den nye verdensimpuls. Jeg sætter det i bestemt ental, og Tinus skriver det i ubestemt ental. Men jeg vil gerne være, hvad skal vi sige, ubeskeden på mine, på andres vegne. Martinus måtte jo godt være beskeden på egne vegne, ikke? Altså, det er standardværket for den nye verdensimpuls. Ellers så kunne vi jo ikke stå og sige, at det der med, at vi nu kan få kosmisk bevidsthed her på vores klode på grund af værket i tredje testamente. Her udtales, man skal ikke tro, at kristendommen er død, fordi dogmerne ikke bliver betragtet som noget. Nej, Kristus-epoken strækkes over 5.000 år med begyndelsen 033 til fuldkommengørelsen 3.000 år. Den nye verdensepoke har for længst begyndt, Kristus epokes begyndelse, og bliver stimuleret igennem et system fra Mellemrejens centrum, der går impulser, altså guddommelig skabeværks impulser, og fuldkommengørelsen, den nye verdensimpuls, det tredje testamente. Så åndsvidenskaben er fremtiden og er vendt mod fremtiden. Det religiøse princip er kun kraftigt voksne. Vi starter med dyr med angstskridet, så det religiøse princip vil kun vokse i kraft af, og vores dobbeltpolighed jo også deltager. Så det tredje testamente, standardværket for den nye verdensimpuls, men. Jordmennesket ønsker at træffe afgørelse ud fra egen dagsorden, ud fra egen verdensbillede, ud fra ens begrænsede og tågede sansekapacitet. Fællestitlen, eller hovedtitlen på et samlet værk, er og bliver det tredje testamente. Men. Først i midten af 1970'erne giver Martinus, det var så i 75, titlen det tredje testamente for det samlede værk, tredje sadet med ifølge Martinus' vilje. Og det er jo så en helt bevidst beslutning, det 30 år efter retskrivningsreformen for 48. Så det er jo ikke noget, det er jo ikke stavefejl, det er jo en bevidst vilje. Og så et citat fra Rolf Elving. Da Martinus forlod ganske stille den fysiske verden ud af bagdøren, så besluttede han, at hans værk, det skulle gå ud i verden gennem hovedentræen. Det skulle hedde det tredje testamente. Men. Ja, suspens. Så jordmennesket, vi træffer afgørelser ud fra vores eget begrænsede, tågede sansekapacitet. Selvom hovedværket for det samlede værk, eller hovedtitlen for det samlede værk, det er det tredje testamente. Så, men
Allerførst urmenneskets sansekapacitet. Her, den hvide figur på symbolet, det er ikke i livsstruktur. Det er jordmenneskehedens nuværende begrænsede sansekapacitet. Det er der, vi sanser ud fra. Og så beskriver han jordmenneskets sansekapacitet som det tågede felt. Det har vi her, og det er jo fuldstændig det samme, han ønsker at vise. Så det er det, vi har at gøre med. Og man kan jo så godt sige, hvilken beslutningsgrundlag skal vi træffe ud fra hvad i håndtering af ophavsretten med det tredje testamente? Er det ud fra vores sansekapacitet, eller er det ud fra det kosmiske, der er givet værket, titlet det tredje testamente? Og det er ikke bare udgivelse, fordi det er meget teknisk. Det er jo også selve kulturen, forståelsen af værket, undervisningen. Og her har jeg sat sansekapaciteten ind i symbolet vejen mod lyset, og det, altså nu er det jo to symboler, der er ikke sådan lige at berense, at de er sat sammen, men det viser meget godt, at her er vi kulminerer i lavintellektualitetens epoke, og så har vi en sansebegavelse ned til planteriget, og som så fortoner sig ud til krystalliseringsdannelsen i mineralområdet af salighedsriget. Ja, du tager munden på. Ja. Det viser jo meget godt, det er der, vi er. Og det er jo der, hvor vi vej mod lyset. Ikke? Mm-hmm. Det tredje testamente skal jo bringe os derhen. Men det er jo ud fra verden i første omgang i sig selv, som det er fysisk manifesteret. Så mit spørgsmål er, hvad møbeformer? Det har en slående lighed i vores ansigtsorkester. Ja vel, jordmenneskeheden i et kosmisk perspektiv, kulturen i sagen omkring det tredje testamente set fra et kosmisk perspektiv. Og i hvert fald så har vi ikke nogen dialogkaffe inden for sagen. Det er jo det, der er, synes jeg, fuldstændig utroligt. Det er fuldstændig utroligt, at der ikke engang er et behov eller en sult efter at sige, vi rydder kalenderen bare en weekend, og bare helst en uge, hvor vi virkelig prøver at møde hinanden, og så sige, hvad har vi at gøre med? Hvad er vi i konflikt over? Hvor tager jeg fejl? Er det ikke gennem ubehagelige gode og fejltagelser? Så hvem siger alt det, jeg står og siger, er 100% sandhedsvidende? Vi skal jo frem i at finde ud af, hvad har vi at gøre med? Og det skal vi jo gøre sammen i en samarbejdende struktur. Ikke? Altså, hold nu op! Jeg synes, vi er lidt der i at løbe for mig. Nå. 24-2. Det er til salg. Kulturen i et kosmisk perspektiv er rådet og inde i deres fejltagende brug af ophavsretten over værket i 3. testamente. Fordi, ja, 3. stedet med I ifølge Martinus, og det er ikke en irriterende stavefejl. Som er kulturen, det er sagt af en person, det er også kultur, altså det er forståelsen af, hvad vi har at gøre med. Og det jeg egentlig prøver også at vise, det er, at den jordmenneskelige sansekapacitet stille og roligt, ja, konsekvensen af stigmatiseringen stille og roligt får vokset guldstjernen ud af kulturen af værket, altså det hellige, helligånden. Forståelsen af, hvad vi har at gøre med. Så, men, så. Jeg kan jo se, at jeg bliver nødt til at lave lidt suspense, fordi ellers så... Eller det kunne jeg ikke se før der var lige, ja, et redningskrans, hvis vi lige... Så, den korrekte brug af ophavsretten og hensigten med overdragelsen af denne til rådet og MI ses til højre på billedet lige efter den næste tekst. Det er en korrekte brug af ophavsretten. Der er start. Og så har vi manifestationen af det tredje testamente som fysisk manifestation, som aliden til os. Hvor vi kan møde Helligånden. Første omgang. Som udvendig viden.
Skal vi have pause? Ja, tak. Ja, tak. 10 minutter, ikke? Jo. 10 minutter. Jo. Jo. Det gør vi så. Det gør vi så. Jeg har også, jeg synes, det er vigtigt, at jeg har virkelig, at jeg har været ude.
Jeg kører lige hjem.
Det var jo lidt til